I dag har vi sat os selv på en helt vanvittig challenge. Vi skal finde 2 kyllinger, som har gemt sig et sted på en bar i Odense. Vi har udvalgt 28 barer, vi må gå ind på. Men der er en regel, der gør det ekstra svært. Når vi først går ind på en bar, så må vi ikke gå ud igen, før vi har bestilt en genstand. Det hold, der finder kyllingerne først, vinder udfordringen. Så spænd sikkerhedsselen. Det her bliver både sjovt, skørt og måske lidt dyrt. Vi har placeret de 4 hold 4 forskellige steder i Odense Safari. Detektiverne, jægerne og fiskerne. Vi er kyllingerne. Vi har sat os på bootleggers. Og vi skal sidde og drikke god øl for jeres penge. Hele dagen. Skål! Skål! Lad legen begynde, og lad os se, hvor vi starter. Vi sidder på Kækgaard. Hvad er klokken? Den er 15.04, og vi har fået en pilsner og en classic. Skål. Hold Safari klokken 15.13 på City Club. Skål. Vi får rom og cola her. Første stop, Dolphin. Dolphin. Vi havde jo regnet med, at vi var her, fordi det er 250 all you can drink. Men det var ikke fucking pikhoveder. Klokken er 15.20, og vi sidder på Løgerup. Jeg kender ikke nogen af dem. Jeg bare vælge mig. Bare senere. Skål. Skål. Hold Safari, James Dean, klokken 15.24. Skål. Nå, men det er lige op nu. Champagnebrus, mig og Sepper. Den kan ikke vinde. Covid her. Covid. Nå. Okay. Yes. Yes. Hey, hvad jeg tror, jeg skulle sige Og noget. en øller, du må godt sige noget. Det er en champagnebrus. Ja. Jeg får en øller. Ja. Og en øller. Yes. Klokken er 15.35. Vinde på anarkist. Og få en facial lime. Ja. Hold dog op. Hold Safari på Proud Mary 15.36. Skål. Jeg ved, om vi snart får en vinder på den der lækker arm der. Der er sådan noget Liverpool-pæs her. Fy for satan. Ej, det var stærkt. Det var fandme lækker. Hvad? Det kommer snart. Det er knæt. Skål! Lortekamera, mand, altså. Skål. Det er ikke sådan, når vi har pensionister med på tur. Hold Safari 15.48. Franks. Har du tæller med, Christian? Fuck af med det der hold. Fuck af med dem. Nå, hvad får du her, Sepper? Jeg skal lige have hat på. Nå, ja, du har hat på. Ciao. Det ligner McQueen. Hvad får du? En rum og cola zero. Vanilla Sunset. Vi er på Franks Pool House, by the way. Wow. Vi skal også nævne tid. Får mig en skumbanan. Den er 10 minutter i 4. Nej, det er 9 minutter. Ja. Og jeg får mig lige en fadbams her. Ja. Vi er på Spruthuset. Klokken er 15.57, og vi drikker breezer. Yep. Skål. Skål. Vi tager kun flaske, hvis de ikke har lille for. Skål. Hold Safari kl. 16.00 på The Dolphin. Giv os lige en lille ledtråd. Jeg glemmer det der igen, men man ikke skal holde dem. Skål. Kom så, Johan. Drik for helvede, din idiot. Liverpool er bagud, så det er fucking nice. Der er en limoncello sour, vi er på Proud. Ja, hvad får du, Raller? Det får bare sådan en passer herovre.
Okay. Og en sin hasmere. Og jeg kører en øller mere. Skål. Ja. Jeg vil lige få det med, det står på glasset. Skål. Ja, skål. 16:24 er vi på billiarden, og der får vi en pilsner. Og en klassik selvfølgelig øl, men skål. Skål for Camp Safari. Hold Safari kl. 16:29, og vi er på 47'eren. Skål. Se på Slotskronen. Ja. Sepper, hvad får vi? Vi får 2 som bookie shots. Det er mere end 15, eller det er mere end 30%, så det er fint. Ja. 2 af dem har vi fået hver. Vi er på City Club. City Club. Klokken er 16:32. Vis det. Du skal kunne se, hvad klokken er. Og du er anholdt. Lægger gammel bil der. Ja. Status 0 damer knippet. Ja. Og på den skål. Ja. Vi er ved mit stamsted. Og Hollands, og nok også Lars'. Bare sig, hvor vi er. Bodegaen er vi ved. Og vi får at gøre booster meget Kasper. Vi har klokken. Vi får klokken på Lille Queen. 16:37. Ja. Det er ligesom at spille golf, det er bare jagt til lortet. Bonushul. Au. Vi har selvfølgelig venner nu. Det sletter vi. Sepper, han taber stort. Kasper bliver nummer 3, og Lars bliver nok nummer 2. Men ja. Jeg filmer ikke, jeg får ikke filmer ikke. Han filmer ikke. Jamen, altså, vi har en... Nej, det er 5. gang. Fuck af med Johan, Linke og Herning. Fuck af. Gå hjem med jer, mand. Nå. Ja. Det er holdt Safari kl. 16:39 på, hvad hedder det her sted? Sharks. Skål. Satan. Klokken er 16:46. Vi er på Brown. Mig og Pøde har tømt, og Pøde mangler. Jeg er på Sommersby. Det er vi alle sammen. Johan, det er lidt voldsomt. Du er fin. Længe, prøv lige at lade som du drikker lidt. Ja, jeg gør. Vi har tabt, Johan. Kan vi lige få mig over, så vi kan komme i gang. Tak skal du have. Nej, nu. Nå Jeppe, vi får... ja, okay, jeg får i hvert fald geol shots med 35%. Jeg ved ikke, hvad de andre de får. Hej Jeppe, det er Sebastian. Det er mit navn. De er på Tingstedet. De er på Tingstedet, og klokken er... 17:05. Ciao. Så, 04. Hvad får du? Shorties. Shorties, okay. Ja, jeg får... Ej, Jeppe og Rasser. Jeg kan godt huske jer fra i går. Jeg håber, at I hygger jer. Man kan ikke se det. Nej, hvad? Nå. Men de sidder ikke uden. Men. Ja, men man kan over på Linke. Men. Linke får et shot i hånden. Ja. Jeg tager en video af jer. Du filmer bare. Hvad er klokken? Har du optaget? Ja. Hvor er lyset? Okay. Vi er på Ryans. Klokken er 17:14, og vi får en øl. Over 5. Ja, det er Hold Safari kl. 17:18. Vi hopper direkte i hintet og tror, I er på Skansen ud fra billedet, I startede på. Skål på den. Det var en dummernikker. De lokale påstår, I er i Afrika, men vi er ikke sikre på den endnu. Ja, det var også god. Hvad er Johan? Johan skal i halsen. Nej, vi kører en omvendt. Du optager også. Det er godt, du har fyrtræk på.
Den filmer. Det ved jeg godt. Vi tager et knæ. Teknik. Det er bare et shot. Det er bare det første shot. Hvad drikker vi, Johan? Bare gør sådan her. Hvor mange? Undskyld, jeg kan være idiot. Det var ikke meningen. Det må du gerne. Sådan der. Ja, det var ikke meningen. Bare start. Skål! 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 Ja, det er mig. Nej, det drømmer. Fik det galt i halsen. Undskyld. Er du da glad for sin regnjakker der? Nej, jeg fik det mega meget galt i halsen. Det er smart. Det er smart. Den her også. Bare stop. Fik det galt i halsen. Stop med film. Stop. Jeg har ikke sagt tidspunkt endnu. Nej, vi har fundet dem. Vi ved godt, hvad de er. Jeg har fundet dem, men Vi ved godt, hvad de er. Det er vi hygger os bare nu. Men kan det ikke gøre for at den har charme. Og en magnetisk farver frøkner og citroner. Klokken er 17:36, og vi drikker en øl på bodegaen. Skål! Skål! Hvad er klokken? Den er 17:43. 17:43. Hvad er det, jeg har vundet? Finalsangen på Spotify. Du har vundet over 3.000 kroner og fået lov til at drikke for Hammer'n. Vi laver sådan en video, hvor vi med nationalsangen. Et yndigt land. Jeg kan ikke rigtig. Nå, drengen. Så kan I rigtig nok se, hvem der faktisk var de rigtige mænd. Og det var kaninhjerne. Som I kan se, så har vi her Lars, Kasper, Weiss og undertegnet. Og vi fandt simpelthen kaninerne først. Men jeg faktisk ikke kaniner, det er kyllinger, og jeg sagde forkert. Men vi klipper i videoen. Og så er det sådan, det er. Og ja, vi vil egentlig bare sige tak for kampen. Jeg ved ikke, om man kan kalde det for en kamp, fordi vi vandt ret meget. Vi har været på forkerte stop også, som der ikke var på listen, og stadig vinder. Så 16:25 nu. Så klokken den er 16:25 nu. Nej. 16:25. 16:25. Det er min livret. Og vi bruger jeres penge. Ciao. We're out. Stop videoen. Det her det er Holster Fire kl. 18.05 på Anarkist. Vi har stadig ikke fundet nogen kyllinger. Vi skal begynde at drikke nu. Skål på det. Skål. Du filmer bare. Hvad er klokken? Filmer bare, du. Hvad er klokken? Hvad er klokken? Jamen, kan vi så ikke sætte næste af, at filmer os hele tiden? 18:13. Filmer du? Filmer bare. Jamen, kan vi ikke bare sætte til? Ikke stod det ord eller sådan noget? Jamen, så bare... Filmer bare. Jeg vil også sætte den hen. Klokken er 18:13, og vi er Hvad sagde du? på James B. Vi er bare her. For et ketchup. Vi får ketchup. Klokken er 18:13. Klokken er 18. I skal også med. Har det filmet? I skal også med. I skal også med. Det er filmet lige. Den filmer lige nu. Klokken er 18:13. Og vi er på James B. Og vi får vodka juice. Skål. Ja, det er verdensfælde, men det er sjovt. Det er lige meget, du kan ikke komme igen. Hør det her. Du kan ikke komme igen med det, for det er en meget talenthistorie. Vi skal lige nu så tand igen. Ja, jo, det er sgu da dejligt for jer. Og det er derfor, at tænk sig, det har du helt selv sygt. Jeg kan godt sige dig en ting. Det er flot. Han er flot. Han kan sgu bare tage. Han kan skrue damer, han kan. Det skulle jeg selvfølgelig gerne det. Han kan meget andet end det. Ja, det kan da. Hør lige her, gutter. Er det ikke sødt, I er tre gutter? Jo, Men vi er sødere end dem for sig.
klokken er 19:23. og Vi er på Circle. Og vi ved ikke, hvor Faber er. Vi har mistet Faber, men vi tager shots. Skål. Hils ham der. Vi ved ikke bare hvad. Tror jeg. Og vores hold det er blevet splittet i 2. Og jeg har tabt min mobil. Men jeg tror, vi har fundet det sidste stop. Jeg er rimelig sikker på at få det sidste stop. Men jeg mangler mine 2 medkonkurrenter. Medkonkurrenter. Og jeg tror ikke, jeg kan finde dem. De skal være et eller andet sted herovre. Og jeg håber endelig, at de er her. Jeg er pt. Løbet sygt meget alene. Og lige så lidt på pive for at få lidt respekt for mig selv. Vi er rimelig sikre på, at kyllingerne har gemt sig på bootleggers. De sidste 2 kommer her. Vi skal på bootleggers nu. Kom nu, løb for fanden. Kom nu. Vi skal på bootleggers. Ja, jeg tror rimelig sikker på, at det er på bootleggers. Kom ind på bootleggers. Nej, Jo. Nej, Bergo! Kom nu! Har vi fundet dem? Op, nu. Det er løgn. Nej, ja. Det er fucking løgn. Det er rigtigt, det er der. Selvfølgelig kan ikke det, mand! Selvfølgelig kan ikke! Kylling, han er pedo! Lo! Kylling, han er pedo! Lo! Kylling, han er pedo! Lo! Kender pedo ind til mænd! Lo! Kender pedo ind til mænd! Lo! Jeg har ikke du er fundet! Hvis du ikke er med, så er det sjovt. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt til Kasper, om der skulle blive